Kan man være sexet med stomi? Ja, det kan man sgu da. Se, det er jo bare en pose herregud. Hvis I skal have en one night stand, hvornår siger I så, at I har stomi? Med det samme. Jeg har glemt at sige det, så har man været fuld, og så kommer man hjem, og så bukserne ned om anklen, og så kører bussen. Alle de her tanker, det er noget, vi har. Og den, vi har sex med, har faktisk ikke så mange af alle de her tanker. De nyder egentlig bare sexen. Hvor ærlig er I med jeres stomi på dating-apps? Fucking ærlig. Seriøst. Men det er mest fordi, de fyre, der kontakter mig, har set, at der er placeret en stomi, og så er den jo egentlig breaket fra start af. Vær ærlig omkring det, men nogle gange årsagen til, at jeg måske ikke vil gøre det, det er, fordi der er mange, der har overbevisninger om, hvad er stomi og hvad er det ikke. Så hvis jeg har mulighed for at på en date og præsentere, hvad er det stomi og hvad har det haft indflydelse for mit liv, så vil det blive taget helt altså ned på jorden. Hvor nå, det er jo bare en stomi. Herregud. Kan en stomi ligge under sex? Ja. Altså, i realiteten kan den jo godt. Men, den kan jo ligge i alle situationer. Men... Har du prøvet det? Nej. Jeg har prøvet, hvor at jeg har sovet hos en, og lige pludselig så vågnede jeg op og tænkte, fuck. Og der var bare sådan, og jeg kendte ham jo godt, så jeg vaskede bare laner og sagde ikke noget til ham. Du ved, men han kom jo bare hjem til rent sengetøj og sådan noget, og han tænkte, nå, fair nok. Hvordan er den bedste måde, jeres date kan reagere på, at I har stomi? For mig bare, de siger, nå, er det bare det? For mit vedkommende, det er at være nysgerrig. Altså sådan, spørg ind til ting, i stedet for at holde det tilbage. Hvornår siger I til en date, at I har stomi? Hvis ikke de har fundet ud af det inden selve daten, så kommer det altså oftest op på første date. Stomi kan brutte, larme, jamen whatever, ikke? Så kan jeg finde på at sige, det er ikke fordi jeg er uhøflig, men hvis der du hører noget hernede fra, så er det fordi, at jeg har stomi, og det er bare sådan der. Og så skal man huske på med dating og stomi, at i sidste ende, så stomi, det er jo bare en pose. Så det skal ikke begrænses. Kom ud og date. Kom ud og date.